brænder på. Skulle de ikke også slagtes, de der, ikke? Hvordan lavede den Peugeot her? Så du den? Han hader bare de der dæk. Gør den ikke bare, at han har lavet brændt kobling af ham der? Eller hvad? Gamle begøjser. Han skulle have sådan en stor ventilator siddende i bagruden i stedet for. Han lige kunne suge alt det der duft ud. Jeg holder på den gule. Jeg holder også. Det gør jeg også.